Du er ikke dine tanker. Du har tanker, men du er ikke dine tanker. Forstår jeg ikke rigtigt. Nej, det kan jeg da godt forstå, Signe. Indre kritiker. Ligesom sådan en speaker til en fodboldkamp, ligger den bare og kommenterer på dit arbejde, på ting, du gør i din fritid. Mange af os er faktisk slet ikke opmærksomme på, at der foregår den her dialog inde i hovedet. Vi tænker bare, det kører bare derinde, ikke? Vi er ikke opmærksomme på, at der rent faktisk foregår en debat eller en diskussion i hovedet på os. Det første ligesom værktøj, jeg vil give jer, det er, at man skal øve sig i selvbevidsthed. Hvad mener jeg med det? Det lyder sådan meget. Men det er egentlig bare at være opmærksom på dine tanker. Begynd at lægge mærke til dine tanker. Begynd at lægge mærke til, når den her negative stemme, den bliver triggeret. I hvilke situationer er det? Hvorfor tænker jeg, som jeg tænker? Hvorfor handler jeg, som jeg handler? Tanker, de kommer jo bare. Ja, det gør de. Men hvorfor tænker jeg, som jeg tænker?